Jeg vandt fysiske egenskaber. Og hej, jeg vandt kemiske egenskaber. Og nu vil vands fysiske egenskaber godt fortælle sine egenskaber. Jeg har ikke nogen smag. Den er neutral. Jeg har heller ikke nogen lugt. Den er også neutral. Jeg har slet heller ikke nogen farve, da jeg nemlig er gennemsigtig. Jeg har et smeltepunkt på 0 grader og et kogepunkt på 100 grader. Jeg har 3 former. Flydende form, gasform og fast form. Sammen med kviksølv har vi den højeste overfladespænding. Det er rigtigt nok. Ja. Nu vil vandets kemiske egenskaber fortælle om dens egenskaber. Jeg består af 2 hydrogenatomer og 1 oxygenatom. Og faktisk er jeg en af de kemiske forbindelser, som kan opløse mest. Derfor bliver jeg kaldt et universalt opløsningsmiddel. Ja, det er et svært ord.